Lättare med i kokasen utan stycket med av mannen, men med en voice over. Värsk spred i beklädjar en dålig voice over i detta avsnitt. Grunden fyringen är den man i kassan. Välkommen till insänd inslagvideoer för tillfredse brokkehuder i det danske fædre. Jag vill bara säga att jag är så trött att träffa det med den där folken. Jag kränar runt på gaden och allt möjligt och ser allt möjligt. Den är fullständig. Vad sker det om i toppen på er? Men hallå? Ingenting, vel? Vi er tusindvis af mennesker, der har mistet job. Mistet jobbet hele året. Folk, der er døde. Det kan godt være, at det ikke er din farmor eller nogen, du kender, der er døde. Men dig, din fucking tumpe, der demonstrerer inden foran Københavns ambassade, amerikanernes ambassade eller andre steder. Klar. Men ikke under de her omstændigheder, i de her fucking coronatider. Jeg har de sidste 3 måneder måtte være så mange ting igennem. Hele verden, vores egen lille samfund. Med kæmpe konsekvenser. Langt ude i fremtiden. Online ting her, online ting der. Så kan man godt i en kort periode protestere på en anden end at lave en eller anden tumpe flok mentalitet og så stille sig op på gader og stræder. Der var et pigebarn i går i fjernsynet, da de demonstrerede uden foran den Folketinget, som sagde, der er vigtigere ting end corona i Danmark. Ja, det er der. Men PT er den vigtigste problemfaktor i hele det her. Det er en fucking usynlig virus, som vi åbenbart har ufattelig svært for. Og der er nogle lande, der er endnu mere fucking bindegale, end det I lige foretager jer lige nu. Det er simpelthen så langt ude. Jeg bliver så flotskeheden, men at mennesker, at I, du og dig, kan være så tumpe dumme. Jeg bliver sgu ked af det, mand. Jeg bliver så fucking ked af det. Men først og fremmest, så bliver jeg så vred, mand. Du har bare tænkt med røven. Med røven, du. Jeg har tænkt noget. Du har fandme også, du gjorde. Du er ude af min tid med det lort. Åh, det er jo så god. Jeg har ikke bare en klokke. Du er ude af min tid med det lort.